Hej, jeg hedder Kia. Her er forskellene på de fire mest almindelige typer skum i topmadrasser. Memory skum kan eksempelvis være til dig, der godt kan lide at mærke, at madrassen former sig efter dig. Latex er en allergivenlig og temperaturregulerende skum, der former sig via tryk. Den er rigtig god til dig, der eksempelvis har det varmt om natten, når du sover. Koldskum er en aktivstøttende skum med en rigtig høj slidstyrke og kan være godt til dig, der ønsker et billigere alternativ til latex. Purskum tilføjer komfort til din madras og er vores billigste skumtype. Det er den, fordi den ikke er aktivstøttende, og vi anbefaler den derfor til børn og unge, der endnu ikke har brug for ekstra støtte. Så godt!